Fuck, mand. Kræfter mere arena. Fuck. Skriv det ud, din fucking hund, mand! Fuck nu ud, når jeg skal ind i fucking arena. Jeg mener det. Gå ud. Ud! Jeg vil ikke stå på dig, når jeg skal fucking ind i arena. Okay? Så luk røven. Kræfter mig sur, mand. Fucking lort. Bis! Har du fået det fucking enchant? Hvad? Har du fået det fucking enchant, og fucking gider ikke spille arena med dig? Hvad med at grine? Det er ikke sjovt. Okay? Du er nødt til at være til i rummet. Hvad? Hvad?